Hej, mit navn er Jonas Rieti, og vi er inde i Arganskoven her mellem Agadir og Zawira. I dag har jeg Thomas, min gode ven, med på besøg, og han får lige om et øjeblik en udfordring. Jeg har samlet et par nødder her, argannødder, som han skal prøve at knække dem. Og så siger vi, hvor lang tid det vil tage ham for at knække sådan en her på den traditionelle måde. Thomas? Hej så. Nå, du får lige en lille udfordring her. Ja, nu skal du bare se. Jeg har en sten her. Ja, tak. En tager og så har jeg et par nødder her. Ja. Jeg har også stillet et par nødder lige dernede, kan du se. Ja. Jeg synes, du skal tage den sten der, ja, og så prøve at knække et par af de nødder der. Ja. Vi skal bare se, hvor lang tid det vil tage dig at knække en nød. Ja. Værsgo, lad mig se. Det er hårdt. Det var da utroligt. Så kunne du ikke vente længere. Yes. Det var utroligt. Så hårde de nødder her. Kan vi konstatere, at det ikke er vej lige til? Det kan vi sgu ikke bare lige. Nej, men det er simpelthen en demonstration af de kvinder, der sidder og arbejder med det her. Det tager dem altså lidt tid for at knække en 35 kilo af sådan nogle nødder her for at lave 1 liter arganolie. Thomas? Ja. Jamen, ja, jeg tror, at du kan lige så godt give op. Du bliver aldrig en der arbejder med at knække argan nødder. Det er i orden.